fransk, mand. Du savnede der, du, mand. Gutter, jeg tror også, at den blev bandlyst for gælder, den her. Klassefest på Bar LA, Holmes over på Circle K. Sip med 30 PDL, vi bjerg som kat et kæmpe slag. Theodor har beef med trans, Noah på hooker bar med Frans. Elias let med evig trang, imens han synger hønsesang. Så det direkte på bar, Hjalte alle damer tager. Til Alberte giver et svar, hun synes Hjalte er en nar. Victor P er væk på svej med Baxter bedste politi. Det er tough med boldskyder forbi, Asbjørn tryller og laver magi. Søger landets bedste klasse, vi står sammen, når vi får skælde. Hånd i hånd og skulder mod skulder, det er sådan vi har kunne holde ud. Så ud for Rabalaba, Alfa Flamingo Pizza tager 50 af sorten med safari. Tænk på det, vi gør det bare. Hans falder på bike med bang. Lærer scorer igen en dreng. Ebbe sprang sin penis, dreng. God bibi-tur en time lang. Anna med kæmpe følsom trip. Kasper med uge at gå på strip. Esben til Sverige går for lidt. August med damer er et hit. Emil Norman på Iris Pop. Markus vil gerne have Majas krop. Bigo med K.A. nu biskop. Lars med fysik siger aldrig stop. Søger landets bedste klasse, vi står sammen, når vi får skælde. Hånd i hånd og skulder mod skulder, det er sådan vi har kunne holde ud. Fuck gutter, mand. Jeg skulle glemme de andre klasser. I ved IT-klassen, som andre har set græs før. Og så den der biotech-klasse, der fyldt op med, jeg tror det var kvinder, de hedder. Nå, man, fuck det.